mai potuto amare una ragazza. Vi kom til Bologna Lufthavn ved en togtiden. Og så tog vi en taxa til Bologna station, hvor vi tog et tog fra Bologna til Rimini. Og så tog vi igen en taxa fra Rimini station til vores hotel. Og da vi kom derover, det var utroligt dejligt varmt i forhold til, da vi kom fra Københavns Lufthavn. For at få oplevelsen af at arbejde i et andet land, deres daglige rutiner, deres arbejdsmetoder, og ja, også fordi min fremtidsvisioner, det er at komme til udlandet. Det er fordi, at jeg godt tænker mig at arbejde i udlandet og se, hvordan en udlandsk hverdag foregår. Vi boede jo i, altså det hed et hotel, men det var en lejlighed for sig, hvor at det var en toværelseslejlighed, hvor at stuen den var blevet lavet om til et enkeltmandsværelse, og så var der et dobbeltværelse, og så et badeværelse og et køkken, og så en gang. Og det var rigtig lækkert. Nogle dejlige hårde senge og stor altan, den var lækker. Jamen det bestod i administration. Så jeg sad sammen med chefen, Paola, så skulle jeg slette nogle e-mails, og hun viste mig sådan lidt, hvad hun lavede, og så var jeg inde og kopiere nogle ting, og så var jeg så med hende i banken og på posthuset, der hun også er kasserer for firmaet. Vi var i en italiensk fagforening, der hed Uil Skola eller sådan noget. Vi fik helt fat i det, hvor vores chef var en lille mand, der hed Antonio. Han kunne så desværre overhovedet ikke engelsk, så det var sådan lidt, vi gættede os til, hvilke arbejdsopgaver vi lavede, men de første par dage, der skrev vi nogle e-mailadresser og telefonnummer ind på computeren. Og så lavede vi lidt kopier til ham, og noget, som han kaldte folier, som var sådan fint papir, man skulle folde, og så tegne en rød streg og skrive, hvad der skulle ligge af andre papirer. Jeg synes også, det var sjovt at se, fordi jeg havde sådan tænkt, haft billeder inde i hovedet om, at det var arbejde, det var sådan stort kontor, hvor der arbejdede mange mennesker, men det var sådan en lille rum, det var på størrelse. Det var det samme med vores kontor. Vi havde også troet, at det var en stor fagforening, den der UIL, hvor det så viser sig, at det rum, vi sidder i, det er 5 kvadratmeter. Og der lige kan være et skrivebord og et skab, og så ellers 4 stole, og så kunne vi sidde der. Ja, så har vi været på markedet nogle dage. Der var onsdag og lørdag, var der sådan et stort marked. På markederne, der kunne de faktisk utrolig meget bedre engelsk end mange andre steder. I hvert fald de engelske tal, så det var til at handle med dem. Men det er jo så også fordi, de er vant til turisterne om sommeren. Jeg forestiller mig, det var rigtig billigt, men det var ikke alt, der var lige billigt. Det var noget, der ligesom var pris ligesom herhjemme. Jeg spurgte om prisen på markedet. Der fik jeg en taske. Han startede med at sige 45, og så fik jeg den ned til 15. I et hug. Det synes jeg var sejt. Kun få gange vi var ude at spise. Den første aften, da vi kom derned, var vi ude at spise. Og ellers så lavede vi selv mad. Og så var der også 2-3 andre aftener, hvor vi var ude at spise, og så tog vi pizza med hjem. Jeg har aldrig spist så meget mozzarella. Og jeg har heller aldrig spist så meget pasta, som jeg har gjort dernede. Jeg synes, det har gjort rigtig meget for mig. Jeg synes også, at jeg får mere selvtillid og lærer at stå mere på egne ben. For mig, der har det her praktikforløb, det har givet mig mere mod på at komme til udlandet. Jeg vil helt klart anbefale andre elever at tage afsted. Men vær med at have alt for høje forventninger, for så bliver de ikke skuffet. Så bliver de i stedet for positivt overrasket. Jeg vil helt personligt anbefale alle at tage afsted på sådan en tur. Det gør noget ved en, det at komme til udlandet og stå helt på egen ben i et vildt fremmed land. Og det er en fed oplevelse. Du lærer en masse nye spændende mennesker at kende, og jeg kan klart anbefale det.